Jeg hedder Tobias, og det er mig, Dina. Vi står herude på Gimle for Børn. I dag skal vi interviewe nogle børn. Det bliver meget, meget spændende. Jeg oversætter lige. Det betyder velkommen til Gimle for Børns faste loungefest. I ser godt ud. I er flotte. Godt, I er kommet alle sammen. Nu skal I høre lidt om, hvad der skal ske. Til at starte med, så kommer et lille ballonshow med Fætter Ballon. Og han vil lave nogle ballonfastelavnsris. Og han kommer til at stå hernede foran scenen, og han vil gerne have, at børnene de sætter sig på gulvet her, sådan lidt bag ved tønderne. Når der har været et lille ballonshow, så skal vi slå katten af tønden. Og som I kan læse på tønderne, så er det nogle bestemte aldersgrupper, de er inddelt i. Og der har vi har sat nogle gule linjer på gulvet, hvor vi gerne vil have nogle køerne, de ligesom starter. Og der skal I lige hjælpe jeres børn med at overholde det, fordi vi er nødt til at have nogen, der kommer til skade. Ja, der er simpelthen en fastelavnsbolle, en slikpose og kakao eller kaffe til alle. Og fastelavnsbollen og kakaoen og kaffen, den kan I nyde, når I vil, under hele arrangementet. Og man må gerne gå her ovenpå og spise og drikke, hvis man har lyst til det. Når vi har slået katten af tynden, og børnene har gjort det, så er der slikposer til alle, og så er der ballondyr. Og så vil vi gerne have, at alle børnene de kommer herop og nyder deres slik, fordi så er der en tynde parat der til, at de voksne også skal slå katten af tynden. Det bliver vildt. Ja. Jeg ved ikke, om der er mere, jeg skal sige, andet end jeres overtøj. Kan I lægge derude på nogle borde ude ved barn? Lad mig også ellers bare have det med sig rundt. Og for ser I godt ud. Så jeg tror, det var det. Nu vil jeg egentlig bare, jeg tror, I skal rykke en lille smule tilbage, hvis I kan. Smadrer godt. Nu vil jeg bare have, at I byder velkommen til Fætter Ballon. Så lad os komme i gang. Velkommen til og hygge jer. Ja, der er mange søde børn her. Du skal høre, jeg er vant til, at når jeg kommer ind i et rum, bare jeg har den her jakke på, så jeg er den aller flotteste i hele rummet. Det her, det er lidt mærkeligt for mig, fordi jeg tror, at jeg ikke har taget helt nok tøj på i dag. Men det håber jeg så altså okay med jer, fordi I er virkelig, virkelig flotte, synes jeg alle sammen. Du skal høre, jeg hedder Fætter Ballon, og jeg er kommet fra et ballonland, der hedder Finland. Jeg ved ikke, om I har hørt om det. Det er et land, som kun består af balloner, og alting er lavet af balloner. Og jeg er kommet med helikopter, som holder lige udenfor. Men jeg har et lille problem, fordi jeg kan ikke finde min ballonmus. Jan, du skal hjælpe mig med at lave ballonkøer. Så du hører, om der er nogen af jer, der måske har set ham. Det er en lille mus, som har en hvid hale. Og han kan godt finde på at stikke af nogle gange, når han bliver lidt bange. Så kravler han sådan lidt rundt. Og jeg tænkte, at vi måske har set ham et sted. Han har sådan en lang hvid hale. Ja, har du set ham? Hvor er han henne? Han er ikke i Danmark. Er han under sengen? Nå. Under her? Hvor langt? Ved du, hvor langt inden han er gået? Det er kun et lille øjeblik. Ja. Han er kun en lomme. Jeg tror altså ikke. Hvad? Han er en lomme. I den lomme? Nej, den anden. Baglomme? Den anden? Nej. Den anden baglomme? Nej. Den her baglomme, det er også rigtig flot. Hvad hedder du? Du bliver her bandet mig. Så kan jeg lige vise dig, hvad ballonmusen Jan kan, hvis du har lyst, altså. Har du ikke lyst?
Skal vi tage dig i stedet for? Har du lyst? Så det her plejer ikke at være et problem, men der er selvfølgelig også mange mennesker. Er der nogen, der har lyst til at komme op og hjælpe mig med ballonhusen, Jan? Hvad siger du, Søre? Kom nu her. Det her er jo ikke bare en hvilken som helst Jan, eller en hvilken som helst ballonhus, Jan. Det er jo flyveballonhusen, Jan. Se, han ser sådan her ud. Og det han kan er jo så, at han kan flyve, så nu skal vi se, om han kan flyve over til dig. Og vi tæller, jeg tror han kan flyve 3 meter, så vi tæller sammen med mig fra dig. 1, 2, 3. Og så tæller vi bare ned fra 3. 3, 2, 1, nu! Var det flot? Var det ikke så flot? Skal vi se, om han kan flyve rigtigt? Okay, hvis vi tæller med mig igen. 1, 2, 3. Okay, så er der op med hænderne. Det er måske en velkomne famlende gæstes flot. Er du klar? Fyrer vi ham af hernede fra? Yes. Nu skal I høre, jeg vil godt fortælle jer om nogen, der hedder ballonpirater, som er i Finland. Som jo lidt ligner nogle af jer. Og det de har, er, at de har et helt særligt våben. Og der er nogen, der kan gætte, hvad det er for en våben, de har. Hvad skal du have for dig? Det er nemlig rigtigt. Vil du heroppe og hjælpe mig med at lave ballonstad? Jeg er virkelig både velklædt og fint. Nu laver jeg en ballonsabel til Astrid. Vi hjælper lidt. Vi holder den her. Ballonpapegøjen skal være, I sidder måske lidt dumt om den skal være rød eller blå, så hvad vælger du så? Blå. Den her. Det var ikke blå. Okay, så, men den skal være blå. Så må du vælge, om det skal være den her blå eller den her blå. Den her, hvordan kan det være, du valgte den? Flot. Ja, de ligner hinanden, men nogle gange kan man jo godt føle for, at den ene er bedre end den anden. Nu skal I bare se, nu laver vi ballonpiraternes kæledyr. Papegøjen. Nu kan I se, at Sara har jo allerede beklædning på hovedet, men man kan faktisk også bruge ballonpapegøjen som hat.
det plejer at være meget populært, men Vilmar, jeg har jo, du kan nok ikke få den på med den grønne der. Hvad er du egentlig klædt ud som? Det er rumvæsen. Han kan godt få den på. Se, sådan her ser papegøjen ud. Han har sit eget hus, som er en ring. Og hvis man så får lyst, når I får en senere, og ikke har været så heldig, at der er en hat til jeres udklædning, så kan man bare lige vende den sådan her, og så kan man tage den på hovedet. Eller måske have den som halskæde, det måske passe langt. Som prinsessehalskæde. Sådan en, når du har sådan en. Og det er noget børn, I kan sådan en. Så kan du bare få kopper børn sådan her. Værsgo. Tak for det, far. Nu skal I faktisk høre, nu er jeg færdig, så nu skal I slå katten af tynde, tror jeg. Så bagefter får I alle sammen en kønne. Det er der stykker. Læg en hænder. Dina og det er Tobias. Hvordan var det at slå her på tønden og håbe på, at du blev kattedronning eller kattekonge? Det var sjovt. Blev du egentlig kattekonge eller kattedronning? Nej. Hvordan fandt du på det her kostyme? Det var ikke mig, det var faktisk min mor. Eller faktisk ville jeg være rummand, men så blev det rumvæsen. Jeg synes, den er rigtig, rigtig fed. Hvor længe tog det at lave den? Ikke så lang tid med dragt, men ude har vi lavet sidste år. Eller brugt sidste år. Jeg kan også huske, at du var klædt ud som blæksprutte det sidste år. Var det ikke dig, der var klædt ud som blæksprutte det sidste år? Nej. Nå, det kan jeg bare huske, en var. Og der var også en kæmpe hat. Altså, ja, hvor lang tid tager det at lave sådan en kæmpe hat? Det tager lidt tid. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid. Og hvad er du egentlig klædt ud som? Hvad skal det forestille? Rumvæsen. Det er virkelig sejt. Den er rigtig, rigtig cool. Tusind tak, fordi vi måtte snakke med dig. Ja. Tak. Ja, hej Jesper. Hej. Hvad er det, du er klædt ud som? Ja, jeg er klædt ud som Dumbledore, men der skete lige en fejl. Jeg har fået Gandalfs stav med i stedet for. Okay, men hvad er det, du har tilknytning til Gimle for børn? Jamen, jeg er med i sådan en gruppe af forældre. Vi er cirka 30 forældre, som bruger vores fritid på at arrangere det her Gimle for børn, og det er jeg med til. Hvor længe har du været med til det så? Jeg har faktisk været med til det, siden det startede i 2006, så jeg har været med i rigtig mange år, cirka 8 år.
Hvad er så den fedeste oplevelse, du har haft med Gimle for børn? Jamen, det allersjoveste, det er det her med, at arrangementerne hernede handler om, at børn og forældre gør det sammen. Så det, der er allersjoveste, det er, når forældrene for alvor er med. Kan du følge det, hvor de tror, de bare skulle kigge på, men i virkeligheden er det rigtig sjovt at være med? Så synes du selv, det er sjovt at være med? Altså, jeg kan rigtig godt lide det. Det er også derfor, jeg er kommet til at klæde mig ud i dag, ikke? Det var en god undskyldning at få lov at komme og blive klædt ud i dag. Det her Gimle for børn, er det kun for børn, eller kan I godt lave nogle arrangementer, som er for voksne? De fleste Gimle for børn arrangementer er sådan for børn fra 3 til 10 år. Men vi laver indimellem noget for de helt små, altså sådan noget rytmik for babyer, og så for nogen for noget større. I år laver vi for eksempel Kaka, som nogen kender som sådan reggae-stjerne. Så er det for lidt, så kan man sige, så er det for unge. Men det er forældre og børn sammen til alle arrangementer. Så de voksne kan godt gå ind, hvis de ikke har nogen børn, og tjekke på Gimle og se, om der er nogle arrangementer, de gerne vil til? Ja, det kan de godt, men faktisk er de fleste af de arrangementer, Gimle selv laver, det er jo for voksne. Så vi synes, det er sjovest, at de er her sammen med deres børn og har lyst til at lave noget skægt med børnene. Det er det, der er meningen. De børn, der nu kommer, har I fået nogle anmeldelser? Hvad siger de om det her Gimle for børn? Jamen, det er vi jo meget spændt på, faktisk, fordi man kan jo ikke sende en e-mail til særlig mange børn og spørge dem, hvad de synes og sådan noget. Så spørger man deres forældre. Så vi mangler faktisk at få rigtig meget at vide om, hvad børnene synes. Det kunne jo måske være meget sjovt, hvis I har fundet ud af det. Men når man spørger børn, der lige er her, så synes de, det er meget sjovt at være her. Men børn er jo gode. Nogle gange er det kedeligt, og nogle gange er det mindre kedeligt. Jeg synes i hvert fald, det er rigtig sjovt, og det tror jeg også, Tobias gør. Vi var rigtig glade for at interviewe dig. Tusind tak. Så tak. Er det godt? Yes. Sej. Dina, og vi vil gerne spørge dig om, hvordan du fandt på det her kostume. Jamen, det var sidste år til fastelavn, der vidste jeg ikke helt rigtigt, hvad jeg skulle være. Og så min far, han havde sådan en papting her. Og så tænkte han, så kunne man lave hul, og så kan hovedet lige komme igennem. Og så gik vi sådan en dag og tænkte på, hvad der så kunne være her. Og så kom vi på ideen i en avis, og så begyndte vi bare at lave den. Tegne. Ja, men jeg kan se, at I har en masse reklamer og nyheder og alt muligt. Hvordan fandt I på alle de her reklamer og nyheder? Jamen, vi havde nogle idéer i forvejen, og så kiggede vi nogle blade og så, hvad der var der, og fandt nogle idéer. Og jeg kan se, at I også har fundet navn til den. Og hvordan fandt I på den navn? Og, ja. Altså, det er fordi, det er jo fastelavn, og så fastelavnsavisen, det. Det lyder i hvert fald rigtig godt, og det er et meget flot kostume. Og hvor lang tid tog det sådan cirka at lave sådan et her kostume? Jeg tror, det tog sådan cirka en uge deromkring. Det var lidt lang tid. Altså, var det kun din far, der hjalp, eller hjalp du og din mor og din familie også? Nej, det var kun mig og min far. Ja. Det er et rigtig fedt kostume, og der står tyndt. Hvordan fandt I ud af, at det skulle være her til fastelavn og ikke til Halloween, eller fordi at Halloween, der skal man være lidt skræmmende, og en avis er ikke rigtig skræmmende, synes jeg. Ja, det har du vist ret i. Nå, men tak fordi, at vi måtte interviewe dig. Ja, jeg kan se, at du også har en bagside. Ja, bagsiden, den er, der skulle bare være en bagside, synes jeg. Der er noget tv, der er noget FC fastelavn mod FC Kattedronning. Hvem vinder? Det var vist FC fastelavn. Det lyder godt. Der er også noget med vejret. Hvordan kan et vejr være sjovt og godt? Fordi det er sjovt. Ja, det ved jeg ikke. Der er også en gris. Hvorfor det? En gris? Fordi gris er sjov. Tusind tak.
Klædt ud som voksen. Hvordan er det? Det er et hårdt job at være voksen, jo. Det er noget værd noget. Men i dag synes jeg, det skulle være sjovt, og vi måtte finde på noget udklædning. Og vores børn elsker Harry Potter, så vi har sådan Harry Potter-tema i familien. Hvem er du i Harry Potter? Jeg er McGonagall, som er vicerektor på Hogwarts. Det kan jeg se. Har I egentlig slået katten af tønden som voks? Nej. Vi håber, at der kommer en tønde ned lige om lidt, for vi glæder os helt vildt til at slå katten af tønden. Gør du det her hver år? Ja, de fleste år har jeg været med. Er du sådan en frivillig arbejder her på Gimle? Ikke så meget mere. Jeg har været med på et tidspunkt, men nu er jeg bare med at holde fast af laven. Og jeg kan se, at det her er en af dine børn. Nej. Nå? Det tror jeg. Jeg har to piger, som er Harry Potter og Hermione, klædt ud som dem. Oh. De render nok rundt et eller andet sted, ja. Og har det sjovt. Og jeg kan se din masse edderkopper. Altså, har I selv lavet kostymet, eller har I købt det? Desværre i år har vi købt. Ellers så plejer vi selv at finde på noget, men vi har altså måttet købe det her. Men man kunne nok godt have syet det selv. Okay. Jeg kan også se, at du har sådan en fin blomst. Er det også sådan en, at de har i filmen? Ja, hun har i hvert fald en stor brosje her, McGonagall, så jeg måtte lige finde ud af, så måtte jeg lige finde en derhjemme, som lignede lidt. Ikke helt den samme. Tak fordi vi måtte interviewe dig. Tak. Så kan I alle sammen få. Så tror du dig først. Okay.
Hvor lang tid skal være for nu? Krabbe. Og dronningerne, det er jo dem, der slog bunden ud af tønden. Lad os give alfærd. Og kattekongen hos de mindste børn, det blev Milla. Kan vi få Milla herop? Og vi vil rigtig gerne have, at dronningerne og kongerne bliver herop, så vi kan få et fælles foto. En stor hånd til Milla. Ja, så var der nogle børn, der var fra 5 til 7 år. Og her, der blev kattedronningen. Det er Magnus Larsen. Står der på mit papir. Kan vi få Magnus Larsen her? Han kommer der. Lad os give Magnus en stor hånd. Og kongen hos de børn, det blev Joha. Lad os give Joha en stor hånd. En stor hånd til Joha. Godt kæmpe. Smuk. Så var der de børn, der var fra 8 år og op efter. Og der blev dronningen Jonathan. Håber han var ude at hente et eller andet, hørte han skulle. Han kommer der! Det var godt. En stor hånd til Jonathan. Se, hvor sportig han er. Og kongen hos de her børn, det blev Kirstine. Hun er den der. En stor hånd til Kirstine. Godt gået. Smuk. Ja, og Fedt og Ballon, han kæmper og kæmper. Det ser godt ud. Nå, så var der nogle voksne, der fik lov at slå katten i tønden. Og her, der blev dronningen. Det var Michael. Vi skal have Michael på scenen. Ja, jamen, det er også elastikken. Den skal lige på. Ja, tak. En stor hånd til Michael. Og kongen, det blev Markus. Sådan. Perfekt. Tusind tak for det.